Jeg hedder Eivind Hall, og jeg laver en del smart home, hvor jeg gør det muligt for produkter fra forskellige leverandører at fungere i Apple Home. I mit hjem er næsten alle elektriske komponenter på den måde forbundet til Apple Home. I alt har jeg ca. 140 sensorer, lys, kontakter og logiske enheder tilgængelige på min iPhone. Men der mangler mit Danterm HCH5 ventilationsanlæg. Dette anlæg har i nyeste version det moderne print, som alle Danterms enheder til privat brug er udstyret med. På dette print er der et helt almindeligt RJ45 netstik, og der er indbygget Modbus-server, som således direkte kan tilgås på lokalnettet. Denne term har vældigt udleveret Modbus-protokollen med de forskellige registre, og jeg har dernæst kodet integration til Apple Home. Og det sker via OpenHub og HomeBridge som mellemled. Begge dele er open source og gratis at benytte. Jeg vil nu vise, hvordan det er endt med fuld integration mellem alle enheder. Her ser vi to iPhones, hvor jeg viser Danterms egen app på den til venstre, og den til højre, der viser jeg Home-appen. Jeg klikker på den nu, og der åbner den så et værelse, der hedder Demo-installation. Det er et værelse, som jeg har lavet specielt til det her demonstrationsformål. Det vi kan se, der er en ikon for sådan en luftrenser, Air Purifier på engelsk, som er den, jeg har valgt at benytte sammen med Danterms anlæg. Og øverst så er der nogle temperaturer, hvor det bliver vist et interval. Hvis jeg klikker på den her, som I kan se, jeg går her, så åbnes der en ny en op, hvor der er sådan, nu er det lidt mindre om lysdæmper, man kan skrue op og ned, det er beregnet til, man kan skrue op og ned for ventilatorhastigheden, og nederst er der en tænd- og sluk-knap. Det er sådan, at Apple har tænkt, at den her ting skulle fungere. Hvis jeg trykker på tandhjul i nederst højre hjørne, man gør her, så kommer der et yderligere menu op, hvor vi får nogle flere muligheder. Og der kan vi se, der, at man kan blande vælge mellem auto og manuel, og man kan sætte ventilatorhastigheden. Så først så forsøger jeg at ændre det for auto. Vi kan se, at den står på auto også over til venstre. Så prøver jeg at klikke på manuel. Så hopper den over til manuel. Og med lidt forsinkelse, så vil den også ændre sig til manuel på Danterms app. Vi kan se, at der kommer en finger op, og den står på trin 2. Så kan jeg så ændre det her. Ventilatorhastigheden, for eksempel køre den ned til trin 1. Og med lidt forsinkelse vil den også stå på trin 1 i Danterms egen app. Den kommer lige der. Så kan jeg ændre det tilbage igen til auto. Og hvis jeg vælger auto her, så det jeg har sat det til, at den skal vælge, det er, at den skal vælge det, der hedder efter behov. Og det vil sige, at den styrer det efter, der er kommet med trin 2, at den styrer det efter, i det tilfælde her, en måling af CO2-niveau, som der bliver vist øverst. Man kan også vælge at gøre det efter et EU-program, men jeg har valgt at gøre det på den her måde, fordi det er det, der passer bedst til mig. Home-appen har også en indikation for filter, og vi kan se, at filter, der står der 88, og filterforhold, der står der god. Og det betyder, det er en procentsats. Det er den måde, Apple har valgt at lave det på. Hvis man kigger på Danterm, så kan man se filter. Der er 79 dage tilbage. Det kan man se over til venstre. Og ud af en samlet filterperiode, jeg har sat til 90 dage. Det svarer til 88%. Går tilbage igen. Og filteret, Apple de har faktisk en indikator for, om filteret det skal udskiftes eller ej. Og den indikator, den kan man ikke justere direkte for Danterms, men det man kan, det er, at jeg har lavet en software simulering af det, og den kan jeg aktivere nu. Og så kan vi se, at nu står der skifte snart, og så står der så filter levetid 2. Jeg har sat den til, at hvis den kommer under 4%, så skal den være på den måde. Hvis jeg trykker på kryds og går helt ud igen, så vil vi se, at der kommer en lille ikon, en lille i. Og det er information om, at filter det snart skal skiftes. Nu sætter jeg min simulering tilbage igen, jeg slår den fra, og dermed vil det forsvinde. Og det kom der. Jeg går ind på den igen, og som nævnt, så er der også en tænd-sluk-knap, hvor man kan tænde og slukke for anledning. Det jeg har valgt at gøre med den, det er, at jeg har valgt at sætte den til, der er sådan en kuffert-ikon her, når man er på ferie. Så hvis jeg trykker her, så vil den mode blive aktiveret. Vi kan se, den går helt ned på 0, og med lidt forsinkelse, så lyser kufferten op over til venstre, den kom der. Og så vil den stå på den her måde. Jeg kan slå den tilbage igen. Jeg kan eksempelvis prøve at gøre det heroverfra, så kan vi se, at de gensidigt hænger sammen. Så skulle den meget gerne tænde ind på min iPhone, måske med lidt forsinkelse.
så kommer den der, var den så tilbage igen. Altså man kan se, at de gensidigt er synkroniseret sammen med anlægget. Nu vil jeg så vise lidt omkring temperaturer. Øverst er der vist temperaturer, hvor der er vist nogle intervaller, og hvis jeg klikker på dem, så vil de blive vist. De kommer her, klikker jeg på dem, så der ser vi 4 temperaturer. Det svarer til de samme 4 temperaturer, som der er i Danterms egen app, og det er indblæsningstemperaturer, udsugningstemperaturer, også kaldet T1, 2, 3 og 4. Her bliver det vist i hele og halve grader. Det er sådan, at Apple har valgt at gøre det, hvor Danterms den viser det i hele grader. Men det er dybest set det samme, og man har også mulighed for at aflæse det i sin iPhone. Det sidste jeg vil vise er en automatisering, hvor man kan lave nogle ting automatisk. Her viser jeg, når nogen ankommer, den første person som ankommer, at der skal ske en aktivitet på Danterm-anlægget. Den vælger jeg her, trykker næste. Der kan jeg så vælge, hvad der skal ske. Og det der skal ske, det er, at den bliver sat til autotrin 2. Det står den standard til her, kan jeg se. Og så siger jeg OK, så er den gemt. Den næste automatisering, jeg laver, det er så, når der er nogen, der forlader stedet. Det er, når den sidste person tager afsted, trykker næste. Jeg går ind og vælger Danterm hernede, trykker næste. Og der kan vi så se, at jeg trykker edit, scroller lidt ned og siger, så skal den være til manuel, og så skal den være på trin 1 gemt. Hermed er det bestemt af, om der er nogen i huset eller ej, om den står på auto eller står på trin 1. Og derpå, det man får ud af det, det er, at når der ikke er nogen hjemme, så går den automatisk på trin 1. Hvis man skal opsummere, så giver Apple Home det giver nogle ekstra muligheder i forhold til bare at have Danterms egen app. Danterms egen app er virkelig flot lavet. Jeg synes, den er meget elegant. Men Apple HomeKit giver bare nogle ekstra muligheder, og de muligheder det er eksempelvis betjening, selvom man ikke er hjemme. Det er automatisering, som jeg lige viste et eksempel på. Automatisering kan man udvide til, at det også omfatter for eksempel hvis et vindue eller en terrassedør er åben, så skal ventilationen gå på et minimum. Eller man kan integrere med andre ting, end det jeg lige har vist. Man kan faktisk også lave integration med andre systemer. Det fører for vidt at komme ind på her, men det har jeg lavet eksempelvis med IOC eller KNX, og på den måde så kan man binde tingene meget mere sammen, men det er uden for, hvad jeg kan fortælle om her. Jeg håber, I synes, det er interessant at se det her. Tak fordi I lyttede med.